16 sagsbehandlere i Københavns Kommunes jobcentre føler sig chikaneret. De føler sig så chikaneret, at de har anlagt en retssag mod en lille dame fra Nørrebro. Bitten hedder hun. Bitten har nemlig hjulpet et utal af københavnske borgere igennem lange og udsigtsløse sager i kommunens jobcentre. Og det har hun gjort gennem et solidt kendskab til loven, men det er ikke altid nok. Det er nemlig tit, at sagsbehandlerne ikke følger loven, og så kan man jo klage. Eller kan man? Jeg har skrevet utallige klager, men vi har et cirkulært klagesystem, hvor så går du til borgmesteren, og så kan du få at vide, jamen, så kan du skrive til Ankestyrelsen, og så skriver man til ombudsmanden, og så går du tilbage til borgmesteren, og borgeren bliver kørt rundt. Det er så opslidende og deprimerende. Og du har været med til at hjælpe at skrive klager til Københavns Centralforvaltning. Der sidder en her af jurister, der bare holder med kommunen og sagsbehandleren. Og der har jeg jo 7-9-13, jeg har vundet alle mine sager. Jeg kan få dem til at omgøre det, men det er godt nok hårdt arbejde. Men det er jo ikke altid, du kan det. Så nemt, så har du et værktøj, som faktisk bliver centralt i din retssag i København. Hvad er det så, du gør? Jamen, så er det jo, at jeg nævner navne, smider lydfiler ud. Men hvad mener du, når du siger, at du offentliggør navne og lydfiler? Hvad mener du med det? Jamen, det gør jeg jo på min Facebook-væg. Og det gør jeg jo, fordi at jeg forinden havde jo prøvet at tale med forvaltningen, den øverste ledelse. Og jamen, jeg havde talt med alt, hvad jeg kunne komme i kontakt med, og medier. Og som sagt, jeg også siger ombudsmanden og borgmester. Jamen, jeg tror ikke, der er nogen, der kan sige, at du har ikke spurgt her og der. Ja, samarbejde med sagsbehandleren er ikke nemt. Bitten vil gerne have afgjort sagerne, så borgerne kan få fred. Og sagsbehandlerne forsøger næsten altid at trække sagerne i langdrag. De svarer ikke på mine henvendelser, og hvis de svarer efter lang tid, så er det som regel ikke på det, jeg har spurgt om. Så jeg synes, jeg har forsøgt alt, inden jeg tog det drastiske skridt. Fordi jeg synes, at vi skal arbejde sammen til borgers bedste. Det må vel være det, der er meningen. Så jeg synes selv, at de har bedt om, at jeg udgiver det. Og jeg har også fået grønt lys fra datatilsynet, der sagde, at jeg godt måtte lægge lydfiler ud. Og chefen der sagde, at jeg måtte også godt nævne navn, men hun brød sig ikke om det. Nej, for hun er ansvarlig for arbejdsmiljøet. Men efter jeg tænkte, nu har jeg fået nok, og set det ene mishandlede menneske efter det andet, ja, så gjorde jeg det. Og det er derfor, jeg skal i retten, fordi at det bliver betragtet som chikane. I næste episode skal vi se på, hvad det er, sagsbehandlerne finder chikanerende. Og vi skal møde Gitte, som Bitten traf i et tilfælde i jobcentret, og som Bitten godt kunne se, ikke havde det særlig godt. Hvad er der galt? De behandler mig ikke godt. Jamen så lad mig hjælpe dig. Det møde skulle blive starten på slutningen på over 30 år i systemet for Gitte, samt en række anklager for chikane mod Bitten. Gitte har KOL, fibromyalgi, udbredt gigt og en rygsygdom, der hedder Morbus Scheuermann. Hun blev seksuelt misbrugt som barn. Jobcentret forværrede hendes angst, og det var på grund af jobcentret, at hun fik PTSD. Vi har faktisk ikke rigtig noget information andet, end at vi har fået bekræftet på, at vi har været her i den her. Og jeg ved også, at I har trangt siden det, det jeg selv har sendt. Nu må I stoppe. Jeg har selv håndtet og skrevet 13 fucking sider, som jeg har sendt til Stephanie. Det er igen, I har mistet overblikket. Der skulle gå omkring et år endnu, før Gittes sag blev afsluttet. Mere om det i næste afsnit af Bitten i retten.